Ja. Og han er lige så stor. Nogle gange kan han også være skide i træet. Især når han er efter mig til en træningslokale. Men nogle gange kom jeg hjem til min mor og sagde, ej, lortetræner, raser og efter mig. Tænk nu bare på din tillekamp. Men han er været beskyldig, at i dag har jeg vundet min tillekamp. Et kæmpe flot bælte. Uden ham har jeg ikke vundet. Så. Det er okay, vi tager.